Velkommen til Avnsbjerg. Mit navn er Thomas Bæk. Peugeot 3008. Ny model. Den er ikke ret gammel, den her. Den er fra januar 2020 og har kørt 53 km. Det er rigtigt. Den har ikke været drift endnu. Så man må sige, det er en spritny bil. Det er altså en 300 hestes bandit, den her. Så der sker altså virkelig noget, når man træder på speederen. Lad os lige prøve at kigge ind i bilen en gang. Lige præcis den bil her, som vi har fundet, den er spækket med udstyr. Der er fuld LED, fuld læderkabine, sportstol, elstol med memory, kæmpe stort panorama glastag med soltag. Der er sportslæder ret multifunktion selvfølgelig med adaptiv fartpilot, fuld integreret, digital instrumentering. Den har både Apple CarPlay, sit eget navigationssystem, den har nøglefri betjening, jamen hvad mere, det er helt vildt. Der er trådløs oplader til mobiltelefonen. Elektronisk bagklap, den har alt den bil her. Lad os lige prøve at tjekke om i bag. Lækker detalje. Parkeringssensor forover og bag. Bakkamera. Der er faktisk også swipe på, så man lige kan swipe foden om. Ordentligt bagagerum. Stadig den der split bagsæde på, hvis man ønsker uden at pladsen på en anden måde. Hvis I har lyst til at prøve en topudstyret 3008 Hybrid 4, så kig ind forbi Avnsbjerg. Vi ses.